Der er en vanvittig stemning i dag. Man kan så godt mærke det ved at det er tæt på. Der er tæt på at komme guld til Brøndby. Hvorfor er det vigtigt for dig at støtte drengene fra Sabine? Ja, men altså, dem har jeg støttet i mange år nu, så selvfølgelig nu er det også en stor dag i dag, så vil jeg jo selvfølgelig meget gerne. Er vi klar i dag, drenge? Kom så, Brøndby.
Dansk Mandsbillion og Divisionsforeningen ønsker Brøndby IF til lykke med Danmarks mesterskab.